Hej. Og velkommen. Jeg var i gang med at se den seneste video, jeg lavede med Pokémon Go. Pokémon Card Training Card Game. Som jeg, det er cirka 3 år siden, jeg sidst har lavet, hvor jeg viser kort og købte dem. De blev simpelthen for dyre til sidst. Og nu hvor jeg blev sådan vild med at lave Pokémon igen, som jeg har lavet 2-3 videoer af her på det seneste, så tænkte jeg, hvorfor ikke at lave nogle Pokémon-kort videoer. Jeg håber, at I vil kunne lide at se dem igen. Jeg har hørt i hvert fald, at nogle af jer derude har spurgt ind til, at I vil gerne se det igen. Fordi nogle af jer måske elsker at se mine reaktioner, når jeg får nogle specielle kort, og se nogle kort, I ikke selv har, og sådan nogle specielle ting. Men I skal ikke vente for længe, fordi at, det er ikke en Pokémon-video kortåbning i den her video. Men jeg vil spørge jer, kunne I interessere jer for at se noget Pokémon kortåbning meget mere i fremtiden? Vil det interessere jer mere for det, end det vil være, hvis jeg laver gameplay kom på min PlayStation eller computer? Om I vil gerne se det også, hvor jeg åbner kort igen, så skal I i hvert fald ikke vente længe, fordi at, en lille spoiler, I får allerede lov til at se i den her video, hvad jeg har købt. Og jeg, nu hvor vi snakker om kort, så har jeg faktisk købt en lidt dyr omgang igen med Pokémon kort. Og vi skal lige se på den. Og fordi jeg kan næsten ikke vente, men vi skal ikke åbne en dag. Jeg vil bare have jeres reaktion, om I glæder jer til at se det. Det jeg har købt, det er jeg samarbejder ikke med Body, men jeg køber mange ting i Body, og det er en rigtig god legetøjsforretning. Ikke for at sige, at BR gør det også rigtig, rigtig godt, men jeg har en god veninde, der arbejder der. Og det må jeg takke hende for at skaffe det hjem. Så stor ære til hende. Og der har jeg i hvert fald skaffet Galliant, så Surfage V-Box. Og den ser jeg frem til. I kan lige få en lille smukkig her. Og jeg kunne se prisen. Og det er i hvert fald prisen på Body. Jeg tror også, det er prisen på andre steder. Jeg gav også det fulde pris. Det var lidt dyrt. Det gav 1.106 kroner eller sådan noget, var det vist. Og så den næste boks er begge. Den her, det er en det hedder Champions Pass Collection, og det er Double V, hvor det er double up med den stats og det hele, så I kan lige se, hvad I kan forvente. Og der har også købt Champions Path Chichesters pack. Og nu hvor jeg fortæller det, så får man det her, det er uden pin collection. Den her, den har en pin collection, hvor man får de her fine pinne, man kan bruge, så bare man har kæmpet mod de der gymleaders. Så det bliver fedt, og så frem til, hvad jeg får af kort der. Om jeg får Charizard kortet med regnbuefarve. I kan se det på herover. Om jeg får det kort, eller jeg får det her kort. Charizard Mega, tror jeg nok det er. Jeg kan ikke lige finde ud af det. Men jeg viser et billede lige her, så jeg håber, jeg får en af de kort, eller så håber jeg, får de andre kort, som medfølger. Men de kort her, dem vil jeg gerne have fedt fingrene i, fordi de er så ultra rare, mand. Ja, inden vi har en pakke, vi skal se mere, som jeg også har købt. Så jeg har købt Champions Path Special Pin Collection Stow on Side, som I kan se her er lidt. Og det var også en pin collection. Og det glæder mig faktisk utrolig meget til at vende tilbage og åbne Pokémon kort igen.
Og jeg har sorteret masser af Pokémon kort til min mapper, så måske også kommer med i videoen, hvor I får lov til at se, hvad for nogle pakker, hvad for nogle Pokémon jeg har sorteret i nummerorden. Nogle sorterer i ild, og nogle sorterer i græs og sådan. Men nu får I også lov til, det bliver ikke i en stor video desværre, men jeg tænker, hvad vil I have som det første pak, jeg skal åbne som den første? Skal det være Stow on Side, Champions Pass Box, eller skal det være Chichester Champions Pass Box, eller skal det være Dubwall Wii Victory, tror jeg nok det hedder, Champions Pass Collection, eller vi her, jeg skal åbne Galliance Surfet V-Box. Det er op til jer, hvad jeg skal starte med, og dem, der stemmer flest, bliver også udnævnt til, at det er dem, der har stemt på det fleste. Jeg håber, I stemmer rigtig mange, så der ikke bliver én stemmelse. Hvis der bliver én stemmelse, så laver jeg altså ikke en delet af de to, hvor jeg åbner dem alle sammen. Så bestemmer jeg måske også lidt til. Så lidt. Så jeg håber i hvert fald, at I kan komme med nogle idéer. Jeg skriver selvfølgelig i kommentaren, hvad for en de hedder, så I kan se, det er den, jeg vil have, den skriver jeg lige ned på kommentarfeltet. Så skriv i kommentarfeltet, hvad I vil have, jeg skal åbne først. Det er en hel bunke masser, og der kommer måske flere, hvis I kan lide min Pokémon-åbning. Og det bliver måske ikke så tit, jeg gør det, fordi de er ret dyre at købe dem, fordi jeg tjener jo ikke rigtig penge på at lave YouTube. Jeg har jo et arbejde ved siden af, så det er ikke lige. Men jeg håber, I vil kunne lide den her lille opdatering, at hvad I kan forvente, og hvad I udser kan få lov til at bestemme, hvad der skal åbnes først. Og selvfølgelig, det kan altid være diskussion om det. Men det er jer, der bestemmer. Og jeg håber, I svarer, og jeg håber, I liker, og jeg er rigtig glad for jer derude, som svarer, og abonnerer også, de er nye, og som hedder, og nu snakker jeg lidt for meget, så I må have det rigtig godt. Og tak fordi I vil se den her. Vi ses i fremtiden med ny Pokémon åbning med videoer og mange andre contents. Hej hej.